velkommen til Wine Factory Video. I dag der skal Tobias på siden af mig og jeg, Rasmus Greis, vi skal til champagnesmagning. Ja. Her om et par timer op hos Leisen & Wiene i Hellerup. Og så skal man jo lige varme lidt op, inden man skal have sådan en forhåbentlig stor oplevelse. Så vi kører takeaway-stilen med en gang sushi og lidt museerne vin. Yes, og det her med sushi og fisk og skaldyr generelt sådan, til museerne vine er jo et kan man sige, klassisk kendt match. Frisk fisk, men hvad hedder det, også de her skaldyr og så videre, rejer og alt sådan nogle ting, til selvfølgelig hvidvine og roséer, men det er ligesom gamle klassikere, men også til mousserende vine. Mousserende vine er jo noget, vi skal bruge til mad, og ikke bare til at feste mad. Præcis. Så jamen, hvad skal vi drikke til sushien? Til sushien skal vi drikke en spumante fra Italien. Og igen det her med at finde mousserende vine, som måske giver høj kvalitet, men ikke koster så meget som champagne. Der prøver vi så at drikke en spumante her fra en af de allermest respekterede producenter, nemlig Villa Rinaldi. Villa Rinaldi er meget kendt for at lave meget store, meget fyldige mousserende vine, med, blandt andet fordi de bruger meget fadlæring i deres produktion. Og der vil så nok nogen, der vil sige, at måske er det så ikke det bedste valg til sushi, fordi normalt vil man bare have sådan nogle friske vine til. Men altså, nu prøver vi med den her meget store, typisk fyldige vine. Og det er jo det, ellers så har vi et par andre flasker i baghånden, vi kan hive fra. Og jeg siger sådan, når man kigger på farven, så kan man virkelig... Utrolig gylden farve. Den er godt nok gylden, det er næsten morgenurin efter en kop kaffe. Den er ikke helt morgenurin, men der er lige drømme. Der er sådan lidt merceau, altså sådan en meget fed Chardonnay-type over den. Jeg kan godt se, der er virkelig givet noget læring her også. Og det her er en af deres store vintagevine, Barrancaia. Og det er fra 1999. Det er en lidt ældre overgang, som man sikkert ikke kan finde mere med Villa Rinaldi. Så vil sige, vinen selv skulle man gerne kunne finde. Der er et par producenter herhjemme, der tager den hjem. Skal vi prøve at tage vinen først, og så kan vi tage sushien selv bedre. Altså duften her, hvis vi skal lige sådan ganske kort sige lidt om vinen, inden vi tager sushi, så kan man godt mærke, at det er meget fed, intens, kraftig duft. Altså man kan godt mærke, at der er oxideret over det, der er noget læring over det. Men jeg kan sagtens, som du selv siger, en meget moden type, meget meget fed, rigtig meget smør, sådan lidt ristet smør, lidt nøddet karakter, også lidt honning. Utrolig fed, opulent, stor, kraftig stil. Ja. Meget vanilje også. Ja, det fylder, er du sindssygt mand, altså det fylder fuldstændig i munden. Altså hvis man, det her vanilje, hvis man har fået noget mousserende vin, man ikke synes, der smager så meget, og det er sådan lidt tyndbenet, og ja, du ved sådan, det er jo ikke en stor rødvin, vel? Altså der kan sige, det her, der er det der med power på, altså det er jo sådan, hvis der er nogen, der kommer op i rødvin, så, altså, så er det nærmest champagne eller mousserende vin, minus Amarone, altså det er virkelig intens, kraftigt. Meget flot måde faktisk for at forklare det på, for det er virkelig den her meget store, fede, kraftige stil. Det er helt vildt, så den fylder munden ud og er fed på. Men jeg vil så også sige, at man kan meget klart fornemme den, måske ikke, jeg ved ikke sige overdrevne, men meget, meget voldsom brug af fadlæring i produktionen. Og når det så er sagt, det her med, at jeg sagde med et lidt billigere alternativ, det er heller ikke så godt eksempel på det her, fordi Villa Rinaldi er faktisk en af de utroligt dyre producenter af spumante. Men når du kommer med fadlæring, så er det kunne måske godt fjerne en elegance af den. Det har det også gjort. Det er sådan mere sådan en bombe, du får. Altså en champagnebombe, som så ikke er champagne. Men du får en altså mousserende vinsbombe, du får ind i munden her. Præcis. Så skal vi lige prøve kombo her? Nu prøver jeg en med lidt laks, tror jeg. Men jeg havde faktisk tænkt mig at tage den samme som dig, kan jeg se. Nå, okay, jeg prøver en anden. Jeg prøver... Skimmerne. Lidt tun. Og der er... Tobias skal lige lære at spise pinden først. Ja, det er jo hernede fra vores lokale sushi-mand. Amager Sushi, kan vi godt sige. Det var... vi kommer af. Søgfejl. Det bliver frisk lavet det hele. Sådan en ældre ægtepar, der nærmest ikke kan dansk, men vi kommunikerede hen, hvad vi ville have at spise, og det blev lavet frisk. Det var sabi. Ja. Ja, så prøver vi med vinen nu. Det der er fantastisk ved museum, det er, at det frisker. Ja. Det renser fuldstændig, og du er klar til at få den nye bid, hvor du kan smage fuldstændig nyt igen. Præcis. Når det så er sagt, så synes jeg næsten, den her smerter fuldstændig smagen af fisk. Og fuldstændig voldsomt. Det er meget prøve. Vi har vinen fra sidste afsnit. Jo. Alsace-afsnittet, som der ligger lige op over.
Camargo Alsace. Så lad os lige prøve at tage den til, for det er sådan lidt mere elegant i det, som vi også snakkede om i tidligere afsnit. Det er mere... meget mere frisk, simpelt også, men meget mere frisk og simpelt og... Det vil nok egne sig lidt bedre til sushi end, end det her med den Aldi, fordi... Ja. Og også betydeligt billigere kan man da tage lige under 100 kroner, ja. Typisk. Vi prøver igen. Jeg tager en med agurk denne gang. Ja. Sushi bliver altså. Det er genialt. Det er godt. Det må jeg. Jeg har både lidt tang og lidt laks her og lidt wasabi. Sådan. Frise. Og så kan man give os tage denne gang til. Bedre match med ja. Min smag blot. Bedre match, også fordi det tillader, at noget af den her fiskesmag overlever lidt. Samtidig med, at det stadig har den her rensende effekt. Ja, jeg har stadig smagen af sushi nu, efter jeg har fået noget kebang, hvor den her Rinaldi, der var slet ikke noget. Der var det bare domineret fad vanilje, ja. Og det her meget fede. Så helt sikkert, Cremant d'Alsace. Prøv noget Cremant de Bourgogne også måske. Cremant de Loire. Helt selvfølgelig noget frisk champagne også. Kunne man også. I den mere sådan friske stil, ja. Ja, den Men i hvert fald et rigtig godt match med museerne vin og sushi. Så ja, vi vil lige slutte her og sige, at der kommer en lille opdateret blog ja. Fra aftens maning, som vi ikke endnu ved, hvad er. Det er vintage champagne. Leiser holder altid hemmeligt, hvad det er, man skal ud og smage. Sidste år var det 96, og vores bud i år er lidt 202. Ja, hvis han er kommet... Altså, Dom P02 er lige kommet på markedet. Mm. Det kunne være noget af den stil. Det kunne jeg lige gætte, ja. Men i hvert fald til med, så kommer der en lille update og et lille resume af, hvordan aftenen er forløbet. Bestemt. Så skål! Skål!